Sådan, det var bedre. Helt ren. Han ser dig, når du sover. Han ved, hvor du går hen. Hvad laver du her, æsel? Og hvad er det egentlig, du snakker om? Jeg snakker om julemanden. Du ved, der er kun 159 dage til jul, så du må hellere være sød. Jeg må hellere være sød. Prøv at høre her. Du må hellere skrubbe af. Smut med dig. Jeg er ligeglad med julen. Jingle bells over Vejerstien. Æsel! Nu er der kun 51 dage til jul, så du må hellere få din store grønne rumpe i gear og købe nogle æbler og svisker, for som enhver ved, uden æbler og svisker er julegåsen kedelig. Nu er det nok. Jeg er totalt ligeglad med alt det juleplader. Og skrub så af. Okay, men sig ikke, jeg ikke sagde. Hvad sagde jeg? Rejse gennem sten med vin og land og brød. Man tager den her endelig. Det er juleaften i morgen. Er du klar til det hele? Nej. Har du hverken pyntet pebernød, eller bankt julestrømper, eller hængt træet op? Nej. Eller smuttet dine mandler? Æsel, kan du ikke få ind i dit lille tykke hoved? Der er ingen her, der bryder sig en fis om alt det julepjank. Vi får en hvid jul. Hvor perfekt. Og det er vores første jul sammen som familie. Er det ikke bare spændende? Jo da. Tænk bare, hva'? Prinsesse, jeg tror Shrek vil fortælle Du ødelægger overraskelsen for hende, æsel. En overraskelse? Jeg elsker overraskelser. Du er den bedste. Kom så, lad os da bare sådan her. Okay, du er en død mand. Det ved du godt, ikke? Ved du hvad, du? Jeg er straks tilbage. Godt. I er stadig åben. Nej, vi lukker nu. Glædelig jul. Vent. Du må hjælpe mig. Jeg skal holde jul med min familie, og jeg aner ikke, hvad det er, eller hvordan man gør det. Hvorfor sagde du ikke det? Det er super. Jeg ved alt om julen. Jeg har den helt rigtige bog til dig. Jul for landsbytosser. Det skal ud i pap. Se. Trin 1. Pynt huset op. Trin 2. Hæng strømperne op i pejsen. Trin 3. Selve julefesten. Hvad er det? Trin 4. Det er juletræet. Slæber man et træ ind i huset? Men i hvert fald, trin 5. Fortælling af et juleeventyr. Det er det trin, der siger, at jeg har skabt den perfekte jul for min perfekte familie på perfekt vis. Se! Familien foran pejsen, alle hygger sig og har det godt. Lykke, voila! Jo. Hør, kort fortalt, det står alt sammen her. Det er ikke noget problem. Perfekt. Jeg mener, hvor svært kan det være? Jeg har ikke booket brødris! Hej, de der Ronald Ridder-actionfigurer. Æbler og svisker. Julegåsen er intet uden æbler og svisker. Det er en rigtig super jul. Skat, er det dig?